Hej, hvad synes jeg så om Hanshu? Jamen lad mig starte med at sige, at rent mekanisk og teknisk øh, fungerer spillet faktisk øh, rigtig fint. Det er relativt nemt at overskue og forstå, hvad er det for nogle måder, man får point på, og der er lidt forskelligt, og det er selvfølgelig lavet sådan, at noget giver på en måde, noget på en anden, og noget på en tredje osv. Der er også en god dynamik i det her med, at man har byer, skove og søer, som hver giver point på deres måde, og så har man de her, de her ressourcer og fabrikker, som så giver point på en helt anden måde, hvor man pludselig skal til at tænke ud i fremtiden. Der er jo selvfølgelig ingen kort, i hvert fald ikke hvad jeg er stødt på, hvor man både producerer og, øh, og, og får på det samme, så derfor skal man sørge for at få de her kort på plads ned, og man er selvfølgelig også nødt til at tænke over sådan nogle ting som, at hvis man nu for eksempel åh øh, oh, nej, nu kommer jeg til at lægge over min, I kan se jeg producerer fisk her, hvis jeg nu er nødt til for at gøre et eller andet og lægge den her over, så mister jeg jo de pointe, som jeg faktisk havde kæmpet for at få, fordi nu var den jo der og er det ikke bedre at lægge det på en anden måde osv. Så det fungerer faktisk rigtig godt på den måde. Kommer temaet øh, men i Japan igennem i det her? Nej, overhovedet ikke. Men det gør sådan set heller ikke så meget. det her, det er ja, bagsiden af kortene. Det er jo selvfølgelig noget japansk, og det her muligvis også japanske øh, huse, der ser sådan noget, det ved jeg ikke noget om. Men jeg, jeg synes ikke, jeg føler, at jeg er en, en adelig i Japan, der er ved at bygge min by, eller noget som helst. Jeg føler, at jeg sidder og er ved at lave sådan en form for, vi skal have dem her til at passe ned på. Øhm. Det fungerer også fint med de her forskellige cubes og så videre. Øh, og jeg synes også, det er rigtig fint det der med at have de her ekstra regler. Nu ved jeg ikke lige, hvor jeg fik lagt dem, men jo, de ligger her. De her ekstra regler, så man ligesom får noget variation i det, og ligesom skal gå efter noget andet. Øh, der er lige et par ting ved spillet, som gør, at det er lidt svært for mig at holde, holde rigtig meget af det. Øh, og det er, der er sådan set to ting øh, ved, ved det, der er. Den ene ting er, at når man sidder med sine seks kort på hånden, når man har flest, nu har jeg kun seks her, så sidder man jo med ekstrem mange ting, man skal tænke over. Altså for det første, så skal man sidde og kigge de her kort igennem, og så skal man finde ud af, hvad vil jeg? Det kan være, at man har en plan, men altså er jeg så en, der gerne vil bygge skove? Vil jeg gerne bygge min by ud med det her kort? Hvordan gør jeg det bedst? Og, og man, man kan jo ikke sidde og gøre det hernede. Så man skal jo sådan ligesom sidde og, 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 og... så skal man sidde og evaluere alle de her kort, man har på hånden. Så har man måske fundet en eller to af dem, som man synes, de kunne være rigtig gode at få og spille ned. Så skal man ind i at overveje det her med de her tal. Fordi det er jo ikke nok at spille dem. Der er jo kamp om de her forskellige kort. Så derfor skal man også ind i nogle overvejelser. Jamen det kan da godt være, at det er det her kort, Øh, nej, det var måske et dumt eksempel. Det kan da godt... De er meget høje, de er. Det kan godt være, at det er det her kort, hvor der står 15 på, som er det helt optimale for mig. Men hvis jeg spiller det ned, og passer, kunne de andre ikke også have meget brug for det kort? Jo, det kunne de måske godt. Så kunne de jo finde på at tage det. Og i det, det er 15, så er det jo nok mig, der kommer til at tage sidst. Så, så skal jeg sidde i nogle overvejelser, ud over at skulle kunne overskue alle de her kort, som nu blev et for meget. Øh, alle de her kort, så skal jeg, hvad hedder det, også... Øh, så skal jeg også, hvad hedder det, overskue, er der nogen andre, der vil tage dem, og hvad er deres? Og, og jeg må sige, at når man har så mange kort på hånden, og der er så mange forskellige ting, der er hernede, så, så ender det i hvert fald for mig med, at det bliver en lille smule tilfældigt, hvad man ender med. Ej, måske tilfældigt er ikke det rette ord. Men, men, men man, kan ikke, man kan ikke tænke det her til ende. Og på en eller anden måde, så er det lidt, lidt irriterende for mig. Jeg har nok noget analytisk anlagt, og det er dem, jeg spiller med også. Og det betyder, at det, det kan tage lang tid at finde ud af, hvad man vil gøre. Når så man har gjort det, og de der tre kort, nu tager vi bare dem her, de ligger dernede, og nu skal en vælge her. Nu er det ham, der skal vælge først. Godt. Så ligger han jo, så sidder han og kigger på de her tre kort. Og det kan godt være, at han gerne vil have nummer 57. Men 44 39, de er jo også spændende. Han er nødt til at sidde og kigge, ikke bare... Ikke bare, hvad hov, der var en guldfabrik her, den vil jeg gerne have. Ej, den har kun to point. Hernede, er der en, der, hey, den har, der, er også, der er to guldfabrikker her. Okay, hvad for en vil jeg helst have? Hvordan kan, altså, man skal sidde sådan, hvordan kan jeg lægge det her? Og, og der er jo et uanet mængde af muligheder for at lægge det. Så det vil sige, at han skal jo sidde og tænke, hvis han vil lave et fornuftigt move, så skal han jo sidde og tænke alle mulige kombinationer, og man kan jo skubbe den her ind under, og man kan det ene, og man kan det andet. Og det skal de næste også, selvfølgelig skal skal den sidste ikke, fordi der er jo kun et kort, det er jo så bare det, han får. Men det kræver også en utrolig meget analyse at sidde og tænke over det der, hvis ikke bare man lige skal, du ved, grabbe den, man tror er den bedste at få, eller den, som man havde planlagt, man gerne ville have på forhånd. Og så kommer så det næste, det er, når man så rent faktisk har fået det, ikke? Og det er jo faktisk, altså det må jeg så sige, den del af spillet er som sådan ikke, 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 ikke dårlig eller irriterende, hvis nu lige sagde, at den var lagt op her, men hele den her del, hvor man skal sidde og finde ud af, okay, nej okay, det var så faktisk ret hurtigt lige at finde ud af her, men, men, hvordan vil jeg, åh, er det skov, skal den ligge her, skal jeg gøre det? Så sidder man også og fifler med det her, for at få det til at gå på plads. Og der kan man selvfølgelig sige, at når nu man har den her spillerækkefølge, så er det klart, så hvis man er nummer et, så kan man jo så begynde at sidde og, og, og fedt med det, øh, mens de andre sidder og tænker over, hvad for nogen de vil have. Men der sidder man også med en masse sådan downtime, eller downtime og sidder og tænker og prøver at få det her til at blive helt optimalt. Det, det synes jeg så faktisk er rigtig sjovt, fordi der har man jo valgt. Så man er jo ligesom stok med det kort, man har fået, og skal ligesom få det til. Så, så det, det er egentlig okay, og det er egentlig meget sjovt. Men der simpelthen så meget i det her spil, hvor man skal sidde og analysere sådan noget. Og det kan man jo synes er enormt fedt. Og hvis man synes det, så er det her spil super godt at skulle sidde og kigge på nogle kort og vurdere, hvad er det for nogle af de her tre, som der lige præcis skal bruges til, til min by, og uden at afslå for meget, og have en plan, sige, hvis jeg nu lægger det, så er der plads til sådan noget hernede, men måske kommer der sådan en senere, jeg hellere vil have, og alle de der ting kan man overveje. Men for mig bliver det bare en smule for komplekst og øh, skulle overskue alt det der og det tager altså lidt af glæden ud og jeg spillet kommer så også til hvis folk spiller på den her måde som mange af dem jeg spiller med nok øh, er tilbøjelige til uden at hænge nogen ud så så hvad hedder det bliver det et så trækker spillet simpelthen bare os ud i alt for lang tid synes jeg men hvis man synes det er sjovt, eller hvis man bare, du ved, siger, hey, når jeg fik ikke lige den jeg ville have, om, så tager jeg bare, en. altså hvis man er casual med den her med den her måde at få det på, og i virkeligheden gør det til et spil der handler mere om at prøve at få lavet ens by på den mest optimale måde, så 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 er det så er det super sjovt. Eller hvis man elsker at sidde og tænke længe over det og sidde og lave alle de her overvejelser og måske også har hjernen til at kunne gøre det uden at skulle flytte dem hen, det har jeg ikke rigtigt, så det hæmmer også mig lidt. Så alt i alt Øh, mekanikkerne virker, det er simpelt at lære at spille, temaet ikke så meget i, men det gør ikke noget, men, øh, men, men, men der, er, der er for mange øh, overvejelser øh, i, i det her spil, som gør det lidt svært at få til at glide øh, hurtigt øh, i det her spil. Så øh, for mig er det sådan et, ja, det er okay, men øh, så heller ikke mere. Så det er min mening. Jeg håber, at du efter at set, hvordan spillet skal spilles, og har hørt mine kommentarer her, kan danne din egen mening om det. Det kan være, at du synes, det er fedt og kunne tænke sig på det. I hvert fald så er det det, jeg vil sige om Hanshu. Tak fordi, at du kiggede med. Kan du have det godt, til vi ses igen. Hej hej.